Højre. Ja. Højre. Godt. Kører klar til forlæns. Hurtigt. Bare lige sele på, det kan jeg godt lide. Ikke start nu. For det hele med. Ja, det rammer ikke faktisk. Yes, vi er klar. Nu fyrer den af. Hvor lækkert. Ja, så tracker vi. Så tracker. Ja, det er stærkt. Hurtigt. Så aksen er. Yes, hvor er det lækkert. Ej, der er ved for lækkert. Så. Nej, han er fast, hun fortsætter bare. Det er en god rute, han var tæt på at ramme penge for. Han er nede her. Færdig.